Alumax alukanter. En aluminiumsprofil udviklet af Safefloor til gummibelægninger. Det, der er specielt ved vores profil, det er, at den har de her riller på indersiden, og det gør, at når man monterer en gummibelægning ind til vores alukant, så er der en langt større overflade her, som limen kan gribe fat i. Og det er vi egentlig det eneste på markedet, der tilbyder. Det sikrer, at gummibelægningen holder fast i alukanten og ikke giver slip. Det ser man typisk på mange materialer, at gummibelægningerne giver slip, og så får du den her sprække mellem gummibelægninger og det materiale, nu støder op imod. Derudover så har den også de her udstandsninger, som gør, at den kan formes. Det kan man se på det stykke, der ligger her. Så man kan lave nogle fine organiske former på sine installationer, eller hvis man bruger den på en gangsti for eksempel, er det også nemt at lave nogle forløb, hvor alukanten nemt formes. Den er nem at arbejde med. Aluminium er formbar i de her, som er i de her organiske former, men samtidig er den også utrolig stærk. Hvis man lægger den her op mod en asfaltbelægning, og man tromler den med en vejtrummel, så kan den stadigvæk modstå det pres. Så stadigvæk et rigtig stærkt produkt. Når den monteres, så har vi til de her store huller nogle kraftige stålsøm, 25 cm lange, og når man skal hæfte forskellige længder sammen, så er der en slidse her, hvor man sætter den her samlestykke i, og så bygger man bare på med næste stykke af alukanten. Vi har den i 3 højder. Den mindste er en 25 mm, og så har vi den her i 40, og så også en 50 mm. Vi har også færdige hjørner til den, også i de samme højder, 90 graders hjørner, sådan så at man får en rigtig perfekt afslutning, hvis man vil have skarpe hjørner på sin installation. Så det er nemt at bare bestille dem med. Materialet, som vi får lavet det her i, er genbrugsaluminium, og samtidig så producerer det også med grøn energi. Så et rigtig godt produkt i den henseende. Ellers, hvis der er yderligere, så kan du finde flere informationer her på hjemmesiden, eller har du yderligere spørgsmål, så er du selvfølgelig meget velkommen til at kontakte os.